sammen. Det her er vores video, vi kommer til at lave. Jeg er intro Tørgården. Hej hej. Alle sammen, det er Scary Emoji part 2. Hvis I har måske set den, vi har lige uploadet den. Ja, ham der, det der monster, det skammer lige her. Daniel, han kan lige vise det til mig på den. Kan I se? Ja, det skammer lige her. Lad mig lige tage det lidt væk, så I kan se det lidt bedre. Ja, okay. Det er lige her, hvor den skammer. Ja, vent, lad mig lige. Ja, og Daniel han faldt. Der hvor vi ikke kunne finde ham. Men han er helt okay. Den skubbede mig, fordi den var efter Luigi. Ja. Åbenbart er Luigi den person, han er efter. Jeg ved ikke, hvorfor vi er heroppe, men det er bare, hvad vi har valgt til at lave den her video. Ja, vi vil gerne gå i sådan en skov. Der er en skov tæt på. Det der gør kraften. Nej, jeg går den anden vej. Ja. Han er det gået. Ja, han kan så godt helt alene. Nej. Hej. Ja. Hej. Ja. Okay. Vi fik ham overtaget. Se. Vi kan tage gå. Og det her er min... Prøv at se, det her er min kat. Er han ikke cute? I love her. Se ham. Ja, jeg tror nok, vi skal gå nu. Ja, okay. Jeg cutter lige. Se. Taget til det. Ja, kom. Lige nu holder Daniel. Hej. Nu skal vi se en dårlig kameramand. Ja, jeg tror nok, jeg lige tager den. Kom, lad os gå ind her. Jeg er kameramand, når vi når hen til skoven. Ja. Hvad laver de? Der er nogle børn, som er bag ved os. Jeg håber. Nej, de er ikke mærkelige. Det må vi ikke sige om børn. Altså, vi er altså også selv barn. Ja. Måske er det nogen af fans. Udover at vi kun har 5 subscribers. Så det snakker vi ikke lige om. Nå, men sådan stadig. Ja, måske også var heldig at være i en video. Ligesom de som har bare hørt nu. Okay. Nå, okay, så er vi mindre bange. Nu er der voksne. Ja. Jeg er ikke særlig bange. Det er Daniel. Sikkert også fordi der var en dæmon, der skubbede mig, eller Ja, der var en dæmon, som rev mig. Ja, men jeg var også bag dig. Ja, okay. Så langt bag dig. Det var fucking skræmmende. Undskyld, hvis sine barn og vi har bandet. Men sådan, Ja. det er bare til at bevise, hvor skræmmende det der er. Ja. Også hvis vi bandede de. Der er nogle børn ved os. Til den her skov derovre. Ja, prøv at se herovre. Og skoven er. Den skov, vi skal hen. Ja, der har været ulv. Ja, der har rigtig faktisk været en ulv. Ja. Men den kunne ikke spise mennesker. Den kunne ikke spise. Den er ikke så sulten. Der er Og jager. ja, jægerne, de skudte den, fordi de troede, det var en hjort. Så det er ret scary at være inde i skoven. Fordi der måske er Og jeg ved sådan, ikke, ja. hvornår. Jeg ved ikke, hvornår de jager så. Ja, jeg tror nok, de gør det om natten, fordi at så er der ikke nogen mennesker nogle gange. Det er ret creepy. Det er de der små børn, de taler. Jeg tror nok, at de har set os optage. Skal jeg holde kameraet? Ja, her. Også fordi jeg ikke helt... Måske kender I også fra en eller anden, som kaldes Liam Brunke. Ja, Liam Brunke 1, Liam Brunke, eller Liam Brunke 2. Ja, Han har lavet et par sjove videoer, og jeg har været med i nogle af dem, tror jeg. Ja, jeg har været med i sådan en, hvis I skriver et scrollen, så kommer, og måske der kommer en, som hedder Liam Brunke op, og så kommer jeg op. Det har ikke særlig langt på den her. Det var før i tiden. Ja, det er for 1 år siden. Han har også lavet en video med Mikkel Softgaard. Ja, det er hans mest populære video. Nå, jeg har også lavet en video, eller en short,
hvor det er et eller andet sådan, det der sådan, hvor jeg har penge til ingen. Stadig lidt for sent for den der trend, men stadig. Okay, nu går vi ind i skoven. Men så er I klar her, jeg holder kameraet. Prøv at se. Det der er så tydeligt. Hvis I så det her, vil I ikke så være lidt bange? Så noget i kommentarfeltet. Nej, kom. Det er ikke særlig mørkt. Kom. Så noget i kommentarfeltet. 1-10, hvor bange I vil være. Lige nu synes jeg, at mit level er 4. Nu er jeg omkring som 8. Ja, Daniel, han er ret bange for ting. Eller 7. Ja, måske 7. Jeg er lige nu på 4, fordi det ikke er så mørkt. Men det er ikke fordi det er mørkt. Jeg synes, jeg så noget. Ellers er det mig. Ja, jeg tror nok, det er dig. Kom. Er du så 100% sikker? Yep. Nej, kom. Ja. Nej, kom. Jeg gider ikke. Prøv at se, den her konge. Tingeling, jeg kender ikke navn. Nu, hvad var det? Yep, det går. Nej, der er noget dejl! Nice! Der er noget, som jagter os. Oh, fuck. Okay. Se om de kan gå Nej, forrest. lad os Lad prøve os at de kan gå forrest. Nej, Let's go med dem. nej, lad os prøve at gå ind alene. Daniel. Den her gang, så er vi ikke bange. Fordi de der små børn. Jamen, så vil jeg også i den her lige så. Vi skal den her vej. Nu er den i skoven. Ja, alle sammen. Pisse skræmt. Sådan. Vi lige begge to har set de der ting. Nu ved vi, at det ikke kun er mig, der så den, men også dig. Og vi håber virkelig, vi kan ramme 10 subscribers. Det er ret dårligt tidspunkt, jeg lige nu snakker om det, fordi det er ret nøjeren. For jer lidt er det lidt lysere eller mørkere. For os så er det imellem. Kom. Jeg har været inde i skoven og ikke turet mere. Det er skræmt. Kom, lad os gå den her vej alle sammen. Wow, jeg skulle lige til at gå ind i de der tisler. Ja, Det der kæmpe kongetisler. ja. Der er en kæmpe tidsel. Prøv at se Daniel, han er lige her. Han ja. Det er nok nogle af mine længste videoer. Ja. Jeg tror nok, det her er nogle af mine længste videoer. Ja. Der er det er der, hvor hjorter spiser måske kan I se det. Ja, derovre, den der sorte boks der. Let's go. Nej, kom, lad os gå ud. Lige meget, vi udforsker lidt mere. Nu er jeg jo sådan. Måske min pen, som jeg lagde, stadig kører. Lad os lige tjekke. Hvad var det? Min pen er der, prøv at se. Den her pen. Den lever. Nej, ikke tage den. Læg den der. Og lad os gå ind og kigge i den der shelter. Okay. Jeg tror ikke, det er sådan en lille cirkusvogn. Kom, lad os høre. Måske kan I se den En her. gang har vi gået derover, og der var en... Der er et eller andet inde i det. Det der var svæver vi. et eller andet, der lignede en hoved i en skraldespandspose. Ja, prøv at se derovre. Jeg begynder ikke helt at kunne lide det her. Ja. Når det er der, den der lille ting, de Ja, se. spiser. Ja, måske så er det, der er ikke så mange, som så det, tror jeg. Lige den her. Lige den her. Ja, den Ja. der er noget, Og det, den her var en kasse, som er lige her. Okay, Luigi. Så var det nummer. Jeg kommer til at stå her, kigge om der er noget. Men du går ind. Jeg går ikke derind. Ja, det gør du. Det der gør du. Hvorfor skal jeg gå? Og du ved, så kommer jeg til at tage kameraet. Så kameraer man til sidst altid. Nu skal vi se her. Det kan alle sammen. Jeg hører biler. Jeg tager telefonen for helvede. Alle sammen! Nej, jeg tror ikke, jeg... Vent! Jeg tror nok, vi har slævet væk fra ham. Okay, guys. Jeg kommer til at cut
over den næste. Så se. Alright. Vi slap væk fra et eller andet igen. Så jeg tror nok, vi skal slukke den her video. Okay, men hvorfor overtagede du mig? Det ved jeg ikke. Jeg tror nok, Pelle hans sted. Ja, jeg tror nok, min kat, den ligger derovre og soler sig. Ja, vi ses.